Afsted med Let's Go trommer 1, 2, 1, 2, 3, 4, frihed for Danmark, vi har fået nok, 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 yeah, sådan. Og vi må lige huske, vi går ikke endnu, men så er vi klar. Jeg vil også lige, give den op for Stina, som har gjort et kæmpe arbejde. Giv den op for Magnus på lyd, og giv den op for alle os, der har igennem 3-4 år stået op mod den form for frygt, totalitær undertrykkelse. Og det betyder, at man har mod i hjertet. Yeah.